Jeg kommer og redder jer små bøffer. Ja, er der ikke nogen, der kommer og hjælper os? Nå jo. Hvad er der galt? Ham manden, som kom og reddede os, han døde altså, og vi kunne ikke redde ham, fordi vi skulle jo reddes. Det er lige mig. Det er lige mig. Jeg hørte godt, hvad jeg sagde. Han er bare en fucking bøsserøv, mand. Jeg har jo ikke rettet det vakkepur. Guys. Help me! Jeg tror, jeg slog ham ihjel. Ja, du døde nok rigtig Bob Karl. Du var bare skuespil, bøv. Jeg hedder ikke Bøv, jeg hedder Bob Karl. Og kom lige herhen. Nej. Vi er de onde. Og her må du det her. Så kommer de onde. Vi er sunde. Vi er for seje. Vi er ikke nogen haje. Ja, vi kan lege tralalaje. Og du kommer og angriber os. Nu kommer jeg og dræber jer. Åndsfolder og åndsheder op. Vi sætter vores magiske maskine i gang, som angriber det hele. Nu! Nej! Fortæller! Fortæller! Sig noget! Fortæller! Sig noget! Nå, nej, det synes jeg, du skal lade være med. Det her det er en god film. Det er noget til. Se! Dødstjerne! Dødstjerne! Blød! Dødstjerne! Ja, vi falder ned! Dum. Så vi lige dødstjernens effekt. Den ødelægger alt på sin vej. Skrid, jeg fortæller. Du er ikke fortæller. Men du er jo ikke fortæller. Det er mig, der fortæller. Og nu bliver